De gode gamle kristendemokrater er også på de sociale medier. Og 4 dage ind i valgkampen, der var Lene Meng, hun er kristendemokratisk kandidat, helt klar til at føre valgkamp på Facebook, eller næsten da. Hvorfor har du ikke en offentlig kandidatprofil? Jeg er på Facebook, ja. Men ikke en offentlig. Nej. Men hvorfor ikke udnytte de der sociale medier? Jamen, det skal jeg også. Det er også forkert, at jeg ikke er, men det kommer. Ja, det kommer da. Kommer tid, kommer råd, som man siger op i Nordjylland.